shit! This just in, you were looking at obviously a very disturbing live shot there. World Trade Center i New York er ramt af to fly. In an apparent terrorist attack on our country. وها هي امريكا قد امتلأت رعبا. Amerikanske og engelske styrker har gennemført tre voldsomme luftangreb mod Afghanistan. I 2001 gik USA i krig i Afghanistan. Målet var at fange Osama bin Laden, ødelægge terrororganisationen Al-Qaida og fjerne Taliban-regimet, som havde støttet Al-Qaida. Danmark har sagt ja til en amerikansk anmodning om militær bistand i Afghanistan. Få måneder senere ankom de første danske soldater. I dag, efter knap 20 år med danske soldater i Afghanistan, er det slut. Nu er vi et sted, hvor vi gradvist skal foretage den militære tilbagetrækning. I forbindelse med krigen er 214 danske soldater blevet såret, og 44 har mistet livet. Den militære tilbagetrækning sætter ikke kun et punktum for den danske indsats i Afghanistan, men for tre årtier, hvor Danmark er gået fra at være ikke krigsførende til krigsnation. Kigger vi langt tilbage i historiebøgerne, er Danmarks fortid fyldt med krige. Fra slaget ved Tallinn i 1219, over Kalmarkrigen mod Sverige i begyndelsen af 1600-tallet, til de slesvigske krige og det historiske slag ved Dybbøl i 1864. Men spoler vi tiden lidt frem, ser det anderledes ud. Danmark var neutral under 1. verdenskrig, besat under 2. verdenskrig og semineutral som NATO-medlem under den kolde krig. Under Koreakrigen bad USA flere gange Danmark om militær hjælp, men Danmark sagde nej. I stedet sendte vi hospitalskibet Jutlandia. Det er blevet et flydende hospital. Men så skete der alligevel noget i 90'erne. TV-avisen torsdag den 2. august. Vi er i dag udvidet med 5 minutter på grund af situationen i Kuwait. I 1990 havde Irak invaderet nabolandet Kuwait og gjort krav på landet. Og Folketinget beslutter senere på aftenen, at Danmark aktivt skal være med i blokaden af Irak. Og Danmark sendte krigsskibet Olfert Fischer mod den persiske golf som opbakning til FN-alliancen. Og også Danmark ydede sit beskedne bidrag ved at sende Olfert Fischer ned til opgaverne i golfen. Efter golfkrigens afslutning i 1991 vendte Olfert Fischer hjem uden at have været i kamp. Men Danmark havde taget et lille skridt mod et større militært engagement, for allerede året efter blev den danske krigsindsats mere aktiv. For lidt siden besluttede politikerne at sige ja til dansk deltagelse i en fredsbevarende styrke i Jugoslavien. I dag rejste de første 300 danske soldater til Kosovo fra Billund Lufthavn. I Afghanistan er de første danske soldater ved at være på plads i den nye lejr. Danske soldater og søfolk er nu officielt med i krigen mod Irak under amerikansk ledelse. Kort efter midnat stemte samtlige partier altså ja til at sende de danske F-16 fly afsted til krigen i Libyen. På to årtier var Danmark blevet en krigsnation. Overalt mærker man respekten for de danske soldaters arbejde. Og I er med til at vise, at også et lille land kan gøre en forskel. Fra 1991 til 2011 blev Danmark et af de lande i den vestlige verden, der i forhold til sin størrelse sendte flest soldater og deltog mest i internationale militære operationer. But that's fairly typical of the way that Danes have punched above their weight in international affairs. Det billede fortsatte med det danske militære bidrag i kampen mod Islamisk Stat i Syrien og Irak. Men hvorfor har vi forandret os fra en ikke-krigsførende til en aktiv krigsnation? Det har vi, fordi vi har været med USA hele vejen. The United States and Denmark are close friends and allies. All Americans know they have a friend in Denmark. Konklusionen stammer fra den her rapport. Her har to forskere undersøgt baggrunden for Danmarks militære engagement i krigene i Kosovo, Irak og Afghanistan. Og konklusionen er klar. Danmarks militære engagement er drevet af danske politiske beslutningstageres vilje til at imødekomme amerikanske ønsker om militære bidrag. Med andre ord, vi gør, som amerikanerne ønsker. The Danish people have a very strong sense of closeness to the United States. We always have. Den forstærkede pro-amerikanske danske udenrigspolitik begyndte, da Poul Nyrup Rasmussen var statsminister, og tog fart under Anders Fogh Rasmussens statsministerperiode i begyndelsen af nullerne, hvor USA lige var blevet ramt af terrorangrebet den 11. september.
Det gjorde ondt at se dette angreb på hjertet af den nation, som hele den frie verden skylder så meget. Netop begrebet skylder blev et nøgleord hos de borgerlige partier. De mente, at Danmark skyldte for amerikanernes hjælp under både 2. verdenskrig og den kolde krig. Danmark giver opbakning til de lande, der igennem historien har hjulpet os og den frie verden. Jeg synes, vi skylder dem noget. Men det at bruge fortiden til at retfærdiggøre krig mødte stor kritik fra flere historikere. De mente blandt andet, at det var en alt for forsimplet version af fortiden, der blev brugt til at forsvare nye politiske beslutninger. For eksempel om at gå i krig. Donald Trumps præsidentperiode har flyttet noget af det danske fokus væk fra USA og over på Europa. Og flere eksperter peger på, at Danmarks militære indsatser vil koncentrere sig mere om nærområderne end for eksempel Mellemøsten de kommende år. For eksempel vil Rusland og Arktis fylde mere i dansk udenrigs- og sikkerhedspolitik i fremtiden. Ligesom at der er masser af krige at finde i Danmarks historie, så kan man også finde flere krigsrelaterede videoer her på kanalen. Der er for eksempel den øverste, der handler om, hvorfor Tyrkiet kæmper mod kurderne, og den nederste, om en Europahær kan beskytte Danmark i fremtiden. Og husk lige, hvis du kunne lide den her video, så giv den et like og abonner på vores kanal, hvis du ikke allerede gør det.